kontinentalplader. Det som der forårsager jordskælv og tsunamier, og de opbygger også vulkaner. Som I kan se her, er der 2 kontinentalplader øverst, og de sidder så sammen. Når de går væk fra hinanden, så sker der det, som der er blevet tegnet nedenunder, og det, som der så sker oppe på jorden, er, at der kommer en stor revne i jorden, så der bliver åbnet op for lava og jorden og ler og sten og Det, som der så sker her, det er, at der er 2 kontinentplader igen øverst, og de er så hver for sig. Så når de støder mod hinanden, så kommer de ind med den vinkel, der gør, at de så glider op mod hinanden, som man ser nede på billedet nedenunder, og det kan så forårsage jordskælv. Og det, som vi så ser her, det er 2 kontinentplader, som der støder ind i hinanden, men vejer lige meget, så de går bare op mod hinanden, som man ser på billedet nedenunder, og det er så det, der laver bjergkæder. Så det, som vi så ser her, det er 2 kontinentplader, hvor det samme sker som før. De vejer lige meget, men i den her gang, så ryger de nedad i stedet for opad, og det kan også skabe revner i jorden og jordskælv. Det her så er det sidste scenarie, hvor der er 2 kontinentalplader, som der støder ind i hinanden. Og det er noget af det, som der godt kan skabe de værste jordskælv og lave de værste tsunamier.